Velkommen til afsnit 3. Hej. Velkommen til den 23. Fuck, mand. 3. december, undskyld. Vi er langt fremme, og det er langt til jul endnu. Gør mig noget endnu, eller noget, fordi de øl her, de er altså... er de gode. Ja, man skal lige... det er godt, det er en hel dag siden, vi sidst har fået en øl. Ja, for helvede. Ja. Hvis I sidder og drikker med derhjemme nu, så ved I jo godt, hvad vi skal til at drikke nu. For det er jo sponsoreret Tisted, deres julekalender, vi har fået den fra Netto af. Ja. Netto Gørle og sponsoreret julekalenderen. Det skal lige siges, vi er altså 20 startet. Før vi startede den 31. november, eller 30. november, der fik vi altså lige et glas rom og cola. Det er bare så folk ikke tror, at vi bliver fulde efter 2 øl. Kom nu, vi skal videre. Okay, 3. december. Ja, vi skal til at drikke økologisk øl nu. Det er, skal vi se til kende, det glemte jeg at vise før også. Det er en økologisk classic fra Tisted Bryghus. Det er en det er en økologisk ty classic, som er en dejlig mørk wienerøl, der egner sig perfekt til et stykke dansk smørbrød. Så er det sjovt, jeg har taget smørbrød med til det her afsnit. Det har jeg ikke, det var bare sjovt. Den er på 4,6, og det er jo, som vi godt kan lide det. Ikke for stærkt, ikke for blødt. Men det er økologisk. Som sagt, som det også er de andre afsnit, TG har sponsoreret en øloplukker til os. Og det skal jo siges igen. Ræsø Bryghus har sponsoreret glasene, så tak til Ræsø Bryghus. Det, den er økologisk, det gør, at jeg har ikke en god fornemmelse af den. Det passer altså, det ved jeg. Ja, det passer perfekt for. Skal lige vise tilskuerne, at... Jeg tror, de er så ligeglade, hvordan du hælder op. Nej, de vil jo gerne have noget at kigge på. De vil jo ikke bare kigge på os. Du skal have det hele. Jeg skal ikke have din bundshatter. Ja, okay, nu er vi ude en pikmåling. Om du får lidt mere eller lidt mindre. Kæft, mand. Skal vi smage på lortet, mand? Det var faktisk langt bedre end den anden. Det er også en classic. Skål. Ja, altså... Det er bedre end de 2 første, synes jeg. Ja. Godt være det økologisk. Normalt er ikke økologisk øl. Men den her, den kan altså noget. Den er bedre end de 2 andre før. Den kan jeg fandme godt lide. Er der flere af dem, tror du? Jeg har jo ikke kigget julekalenderen igennem nu, så det ved jeg ikke. Fordi hvis der er det, så køber vi bare en kasse af dem til næste år. Den her, den tror jeg kom helt op og give. Jeg skulle tæt på at sige 4 nissehuer, du. Økologisk classic fra Tisted Bryghus. 4 nissehuer herfra. 4 nissehuer. Det bliver det sgu. Nu må jeg sgu godt lige smage på igen. Jeg har ikke lyst til at gå op på 4. Jeg tror, jeg holder mig på 3. Det er ikke sådan, at jeg bliver sur over for serveret, hvis en eller anden kommer og siger, at du skal lige smage den her. Kæft, den er god. Den er god. Den er god. Ja, det er ved at være et langt afsnit. Eller det er lige så langt som vi andre. Vi ses i morgen, 4. Hej. december. Hej.